på tur i 8 af landets storkredse for at levere en række minidueller. Ja, og her vil der blandt andet blive sat spot på det tema, som fylder mest i valgkampen, netop i det pågældende. Det er ikke sikkert, at det bliver så rart. Book senest den 1. september på